faktisk, at fangerne kan gå frit omkring ude i gårdanlægget. Og det er det, vi skal benytte os af. Hvis vi nu siger, at pæren her, det er dig, så vi går ind her. Ja, vi bakker lige. Ja, vi bakker lige lidt. Så siger jeg, at det her, det er dig. Du går ind Pæren her, det er dig. Så står Martin og jeg heroppe på broen, som ligger 300 meter væk fra fængselsgården. Hvis vi lader som om, at det her over det er broen, så er det Martin, det er mig. Så står vi heroppe på broen og kigger ned i fængselsgården. Og han hedder bare hele tiden. Vi skyder en wire 300 meter ned. Kom her. Sådan der. Det der så sker, det er, du klikker dig fast i wire. Det er sådan et brandmandsspil, du har dit tøj. Du klikker dig fast først i wiren, og når du har gjort det, så klikker du dig bagefter fast i den her basketballstænger, som står inde i gården. Når du har gjort det, så kører Martin bilen ned for enden af broen, helt ned for enden, og der sidder inde i varevognen en ballast på 1000 liter vand. Når den er dernede, så er wiren fuldstændig stram. Inde midt i wiren, der sidder der 7,5 meter bungee jump elastik. Når du udviser wiren, så flyver I stille og roligt op over muren hen og lander nede under broen. Og nede under broen, der kommer Martin og jeg og samler jer op. Du mener ikke det her? Kom nu bare, fortsæt. Det er totalt ufarligt. Folk betaler 500 kroner for at udvise deres prøve hver eneste dag. Skam til ting, du skulle bruge. Og så stille de der flasker tilbage i baren, så jeg skal betale for dem. Ja. God humor, ikke? Nu sker det. Ja, ja. Ja. Martin, tag nu på. Ja. Kan du se ham? Der er en masse hunde. Ja. De er helt vilde med hunden herovre. Hold lige den. Det er bungee. Du kommer lige ud og flyve lige om lidt. Nej. Så for helvede. Så for helvede. Nej. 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 Hej. Jeg er kommet for at få dig ud. Hej. Hvad er det, der går for lige? Tror du, han har den? Ja. Nu får han igen se. Forstår du? Skøn jer, mand. Hvad sker der? Hvad sker der? Der er de der fugle.
godt se, at jeg ikke har en chance med de der rundninger på. Du skal til højre næste gang. Er du sikker? Så det Det var ikke er godt. Og vi kan ikke bare op på togskinnerne, hvor han ligger. 11 minutter. Men det er sådan op på Hvor toget. meget er sådan en dobbelt med i? Det var ikke godt. Udvis! Skål nu ned. Udvis, kom nu ned! Det er ikke ham, tror jeg ikke. Fra stik. Jeg tror ikke, det er ham. Hvad siger han? Han gik nu. Du skal hjem til Danmark. Vi kører over broen.